Hej, kære mand, og velkommen til Kærlighedsalkymisten, som er mig. Jeg hedder Julie Johansen, og jeg har konceptet Warrior's Heart, også kaldet hjertekriger.dk. Mere end nogensinde er vi i en tid, hvor intet er, som det nogensinde har været før. Verden kommer aldrig til at blive det samme igen. I kære mænd ved ikke, hvad ben I skal stå på. Vi kære kvinder ved ikke, hvad ben vi skal stå på. Hvem kan stole på hinanden? Kan I stole på os? Kan vi stole på jer? Det er bare en svær og kompleks tid. Jeg har arbejdet som krops- og adfærdsforandringsekspert og intuitiv mentor og alternativ behandler i 15 år. Og det har aldrig været min mening, men jeg har hjulpet tusindvis af kvinder med at blive skilt. Det var aldrig derfor, de kom til mig. Men det har været kvinder, der ikke har følt sig trygge hos deres ægtemænd. Det er kvinder, der ikke har følt, at de har været beskyttet af deres mænd. Det er kvinder, der har valgt at lade sig skille fra deres mænd, fordi deres mænd ikke har haft deres ryg, ikke har bakket op om dem og ikke har kunne give dem den både fysiske og emotionelle og psykiske tryghed, en kvinde har brug for at føle sig tryg. Fordi det er kvindens vigtigste behov, det er at føle sig tryg hos sin mand og ude i verden, men også i og hos sig selv. For som kvinde føler vi os ikke altid trygge i os selv, fordi vi nogle gange leger noget, vi ikke er. Vi er nødt til at sætte paraderne op og passe på os selv. Men i dag vil jeg gerne dele med dig, hvorfor er vi kvinder ikke altid er nemmere at omgås. Og det vil jeg gerne dele med dig ved at give dig indsigt i vores største frygt. Så jeg tager mig selv, og jeg ved, at det er det samme, der gør sig gældende for de mere end 6.000 kvinder, jeg har haft under mine hænder og haft telefonsamtaler med. Jeg har undervist 10.000 af kvinder online. Jeg har hjulpet 100.000vis af kvinder via YouTube. Så kære mand, skal du se videre herfra, så krav ned i dit hjerte. Læg dit ego på hylden og lyt herfra. Og det er derfor, det altid går galt mand til kvinde. Det er, når en af jer vælger ikke og lægge egoet på hylden, fordi når manden eller kvinden, enten en, oftest manden, har svært ved at lægge sit ego på hylden, så tvinger manden kvinden til at tage paraderne op, og derved også tage sit ego med op, for at kunne forsvare sig selv. Så kære mand, vær sød og krav ned i dit hjerte, og lyt til min personlige deling, så du kan se, at det bliver svært for mig at dele med dig. Jeg sad netop lige nu og lavede terapi på mig selv, som jeg oftest gør, fordi jeg er en af dem, der godt kan finde ud af at tage min egen medicin. I 15 år har jeg været behandlernes behandler, fordi jeg har høje standarder for det arbejde, jeg laver. Imens jeg sidder og laver det her arbejde på mig selv, så spørger jeg mig selv, er jeg bange for at blive fri? Nej. Er jeg bange for det maskuline? Nej, det færdes jeg ganske trygt i, eftersom at jeg har været en gammel landsholdsbokser og ansat i det danske forsvar i 10 år og stadigvæk er reserven i dag. Jeg er født og skabt til at være den her lille maskuline bullerbasse. Men det jeg så spurgte mig selv om, det var, er jeg bange for mænd? Spurgte du mig indtil for nylig, vil jeg sige, nej, aldrig i livet, fordi jeg er opdraget til som barn at være en lille dreng, en drengepige selv, og derfor har bokset med landsholdet og kørt super sportsmotorcykel og været inde i det danske forsvar og har været ven med mændene igennem mange, mange år. Men jeg er super bange for at lægge det maskuline bag mig og være mere feminin. Og deri er min frygt. At blive mere feminin og ikke have mit maskuline jeg til at forsvare mig selv med, som jeg har været tvunget til at gøre
i den her maskuline verden, i min meget, meget maskuline barndom med en psykisk syg far, der slog hele familien. Og jeg ved, at jeg ikke er den eneste kvinde. Nu snakker vi om Danmark. Jeg er ikke den eneste kvinde i Danmark, som er vokset op med vold, med krænkelser, med misbrug, magtmisbrug og afstraffelse på alle mulige, mange forskellige måder. Så frem for at du som mand sætter dit ego op, så prøv lige at se, hvad der sidder bagved. Forstå, hvor vi kommer fra. Vi kvinder, jeg, Julie Johansen, jeg er hunderæd for at blive mere feminin. For kan jeg så forsvare mig? For jeg har aldrig nogensinde oplevet, at nogen mand har beskyttet mig. Eller har haft min ryg, mig personligt. Mine soldaterkammerater havde min ryg som soldat ude i felten. Det var meget, meget få af de dejlige, hjertelige hjertemænd, de følsomme mænd inde i forsvaret, jeg kunne omgås, og som jeg vidste, jeg kunne gå til med tingene, men fordi de også var sårbare, udsatte kvad, det at de havde den her høje hjertebevidsthed og følsomhed, så kunne de ikke stille sig derud blandt de andre mænd og sige, pas på Julie. Og det vidste jeg også godt, det kunne jeg desværre godt selv. Fordi det var jeg tvunget til, fordi det har jeg lært lige siden min barndom. Jeg flyttede fra Fyn til Sjælland over for Snaveway, der kommer jeg fra. Jeg er født og opvokset derovre ved Aarhus Bjerre og Assens. Så da jeg kommer til Sjælland, så taler jeg fynsk. Det får jeg lynhurtigt lagt på hylden, for jeg bliver mobbet for at sige sort og 14 og farveler. Så jeg har ligesom, lige siden jeg var en lille bitte pige, lært, at jeg skal forsvare mig selv. Min far ønskede sig en pige, men han opdrog mig til at være dreng, og hvis jeg så meget som pev, fordi jeg skar en finger af med en af hans slagterknive, eller hvis jeg gjorde et eller andet forkert. Og det her, jeg fortæller dig nu, det er ikke kun min fortælling. Størstedelen af alle kvinder er vi blevet tvunget til at sætte det maskuline forrest for at passe på os selv. Men hvad vi ikke oplever, det er, at det maskuline hverken har vores ryg, beskytter os, støtter os, ser os, bakker op om os, forstår os eller anerkender os. Jeg siger heller ikke, at I kan gøre det med jer selv. Men jeg vil gerne lade dig vide, det kæreste, dejligste, fantastiske mand, og hele mit hjerte er tak af hjertet for, at du sidder her i dag og ser med mig. Og kun vælger at kommentere på videoen fra dit hjerte af. For verden har ikke brug for flere egoer. Der er så store, så store. Jeg ikke engang ved, hvad jeg skal sige. Vi kvinder har brug for, at I mænd stepper op jeres game. Arbejder med jer selv. Tager ansvar for jer selv. Bliver jer selv så bevidst, at I ved, at det lort, I lukker ud af jeres mund, det kan I tage ansvar for at sige, undskyld kvinde, det var ikke det, jeg mente. Eller undskyld kvinde, det der, det gjorde jeg forkert. Jeg har for nylig lært af Alison Armstrong, for jeg har studeret kærlighed og parforhold og relationscoach og feminin adfærd uafbrudt i mere end 6 år. Det har virkelig interesseret mig meget, det emne, og det var også det, der gjorde, at jeg er kommet ud af min egen posttraumatisk stress, efter at have haft det i rigtig, rigtig mange år. Jeg tabte tråden. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad der var Alison Armstrong, hun sagde. Så der er noget, jeg gerne vil... Jeg går lige lidt tilbage i tiden for at fortælle dig. Så kan det være, at jeg samler den her tråd op lige om lidt. Jeg gider ikke at klippe i mine videoer. Jeg er som jeg er. What you see is what you get. Men det, jeg gerne vil fortælle dig, det er, jeg, Julie, er hunderæd for at blive mere feminin. For at lægge på rædderne. Jeg har afklædt mig alle mine skjold og alle mine pansre og alle mine lag, men jeg er sindssygt ræd for at slippe den sidste maskuline del i mig. Af frygt for, at der er ingen af de kære mænd derude, der kan beskytte mig, der vil beskytte mig. Mig og mine medsøstre. Vi føler os dybt ubevidst bange for jer. Vi føler ikke, at vi kan stole på jer, at vi ved, hvor vi har jer. Vi oplever ikke, at jeres ord og handlinger stemmer overens. Og vi oplever det også, fordi at I kære mænd ikke
kan og vil stole på jer selv. Og så kom den her med Alison Armstrong, for hun siger, en mand vil gøre alt, alt, alt i verden for at skjule sine egne svagheder. Og der kommer det store problem, som verden har med det maskuline, hvad enten det er en mand eller en kvinde. Det maskuline, det vil sige den maskuline mand eller den maskuline kvinde, som ikke har integreret dets modsætning i form af det feminine og derved har fundet balancen. Det rene maskuline kan ikke se vedkommende selv, vil ikke se vedkommende selv og har kun sig selv for fokus. Og det vil ikke engang erkende sig sin fejl, det hverken kan sige undskyld, og hverken vil sige undskyld, for det er det rene maskuline, du ligesom skal sammenligne med Mars. Det hedder bare mig, og kører dig ud af som en kriger og som en jæger, der bare siger, den vej. Gud nåede det menneske, der står i vejen for et maskulint menneske. Så kære mand, jeg håber inderligt, at du lytter til den her video fra hjertet. Og jeg ved, at der er dejlige, dejlige hjertemænd derude, der følger min video. Og samtidig får jeg det fineste karakter, mine kommentarer fra jer. Og det gør mig så glad. For der er så mange dejlige hjertemænd derude, der allerede har integreret det hjerte, feminine og det maskuline. Men mange af de her dejlige mænd er blevet for feminine, fordi de ser dets modsætning stå derude i verden i form af det maskuline, der er så maskulint, at det er grimt, modbydeligt, krigerisk, diktatorisk, egenrådigt, stædigt, stolt, arrogant, belærende, analytisk, beregnende, manipulerende, og jeg skal give dig. Og det gælder også det maskuline i form af en kvinde. Det er mennesker, der udelukkende lever heroppe i hovedet og slet ikke er nede i hjertet. Lige siden en lille pige. Ja, jeg var en lille pige. Der har jeg levet med mine parader heroppe. Hvad jeg ikke har udsat mig selv for af hård træning 6 gange om ugen, 2 gange om dagen, så jeg i en alder af 28 år var udbrændt og sad i en kørestol, for jeg havde så meget, jeg skulle bevise for omverdenen. Jeg skulle være den hurtigste, jeg skulle være den bedste, jeg skulle være den dygtigste. Jeg skulle bare kunne det hele. Som for at kompensere for, at jeg ikke var elsket, ikke var ønsket, ikke var god nok, ikke måtte være den, og det jeg er i form af det at være et spirituelt, sensitivt, fint væsen. Og det er ikke kun mig, det her det gælder for. Vi kvinder er hunderæd for at blotte os, for at åbne os. Vi er hunderæd for at vise vores sårbarhed, åbne os selv og dele os selv med I mænd. For ikke både risikerer vi at blive havlet ned og bliver gjort forkert, endda på vores følelser, som er det, vi identificerer os med. Vi tør ikke at lægge noget op inde på dating sites, fordi alt af de maskuline i overbalance mænd filtrerer alting igennem hjernen. Hvorfor gør du det? Hvorfor gør du det? Hvorfor gør du det? Kan du ikke det? Hvor er mændene, der kan finde ud af at åbne op og være nysgerrige og interesserede, uden at være anmasende, uden at være krævende, uden at være græsk og, det var 2 ord på en gang, uden at være grov og bisk, men også krævende. Det var 3 ord. Græsk. Og prøv at se. Dit ego vil under den her video have siddet og vurderet mig, er jeg køn, er jeg ikke køn? Hvad gør min mund, hvad gør mine øjne? Hvor er det grimt, det jeg siger. Men det er derfor, at der er millioner og millioner og millioner af kvinder de sidste par år og mange år ind i fremtiden, at dem, der indleder en skilsmisse, og det er fordi I mænd, nogle af I mænd derude, I hverken kan udvikle jer, I hverken vil udvikle jer, I vil ikke engang se, at I har brug for hjælp. I vil ikke kende, at I er uperfekte. I vil gøre alt for at skjule alle jeres fejltagelser, om det så koster jer jeres ægteskab. Og alligevel verden over er der flere og flere mænd, der mister deres arbejde, mister deres hustru og deres børn og deres penge og alt hvad de har, fordi den gamle maskuline verden i form af det maskuline paradigme er det, der i os alle er under nedbrydning. Og lige siden jeg var 42, nu er jeg over 40,
Lige siden jeg var 28 år gammel, har jeg været inde i en maskulin nedbrydningsproces. Og alt hvad jeg har tilbage er min feminine essens. Den anden dag var jeg på date, 2 dage siden, så siger jeg til den her mand, jamen jeg kan ikke engang længere være i min maskuline adfærd, jeg knækker fuldstændig. Nå, siger han så, hvad betyder det? Så siger jeg, det betyder bare, at jeg mister al min energi, det er ligesom jeg løber tør for luft. Har jeg chokolade til dig? Jeg mister al min energi, det knækker mig fuldstændigt, og han kiggede på mig, som om jeg var åndssvag. Det skulle som igennem hans filter heroppe i hovedet. Han kunne ikke gå herned og mærke og sige, åh, fortæl mig noget mere, jeg vil gerne forstå. Nej, nej, det skulle op i hans hoved og filtreres. Kære mænd, I dejlige, skønne mennesker, vi har brug for hinanden, mand som kvinde, eller feminin som maskulin, hvad enten det er samme køn, eller om du har valgt at være intet køn, hvilket jeg ikke ved så meget om. Verden har brug for, at I mænd, I stepper op, kraftedermame, tager hovedet ud af røven, slipper jeres hoved, kommer ned i hjertet og bliver nogle ordentlige fædre. Nogle ordentlige mænd med respekt for jeres børn. Jeg ved ikke, hvor mange mænd, jeg har mødt. Også maskuline kvinder, som forskelsbehandler deres egen børn. Som behandler deres partner som lort. Vi har brug for en meget mere balanceret verden. Med empati og medfølelse og rummelighed. Det behøver ikke at ske på bekostning af det maskuline. Fordi jeg er stadigvæk maskulin i min evne til at systematisere tingene, som gør, jeg er enormt dygtig til det, jeg laver. På meget få sekunder kan jeg ligesom sætte ord på, hvorfor du er blevet, som du er blevet. Også fordi jeg bruger mine medfødte intuitive evner. Men vi har brug for det feminine og det maskuline. Lyset og mørket, det åbne, det lukkede. Altså at vi alle sammen indeholder den balance, der skal til for, at vi får nogle børn derude i verden, som står harmonisk og føler sig elsket. Også selvom de her børn er nogle små, vildfarende uldprutter, er nogle uldtotter, der er kæmpemæssigt utærlige. Kun den maskuline forældre, far som mor, kritiserer sit eget barn, nedgør det, afbryder det, er belærende over for det, og krænker det og kastrerer det. Mænd og kvinder i dag er eksperter i at kastrere både dem selv og andre, fordi det er desværre det, vi har lært af vores forældre. Du kastrerer konstant dig selv, og det gør jeg også, og det kommer vi også til at gøre det over for hinanden, helt uden at vide det. Og det gælder om, det er at kunne sige, Gud, er det virkelig din opfattelse? Undskyld, det skal vi lige lære. Men det rene maskuline menneske, det er så stædigt, så stolt, så arrogant, så firkantet, så rigidt, at der er flere og flere skilsmisser. At der er flere og flere børn, der mistrives i skolen. Der er mere og mere krig og vold, og dem mod os, og os mod dem, og verden bliver mere og mere og mere delt op. Men det er ikke det, vi har brug for. Dit barn, hvis du har et barn, har brug for, at du finder den indre balance, du som mand. Og hvis du er kvinde, så ved du også godt, at det også gælder dig. Jeg har været ren maskulin i mange år for at kunne overleve, men hold kæft, hvor var det hårdt og barskt og ensomt. Og jeg er stadigvæk bange for at være endnu mere feminin, fordi hvordan kan jeg stole på, at der er en mand derude, der ser mig, ærer mig, respekterer mig, beskytter mig, værner om mig, når mænd altid har til fordel, undskyld, har til formål. Mandens ego har til formål at udnytte kvinden til gavn for sig selv. Jamen, når jeg får et smil, så bekræfter hun mig i, at jeg har det godt. Så vi kvinder, vi ved godt, at mænd igennem mange, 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 mange år har givet vi kvinder komplimenter for at have det godt selv. Hvis ikke vi smilte til I mænd, så var vi en dum. Jeg vil ikke sætte ord på den sidste sætning. Men hvad I mænd ikke har kaldt os, når vi ikke har bekræftet jeres ego, når vi ikke har anerkendt jeres ego og talt jeres ego efter munden. Kære mand, vi har brug for jeres hjælp. Vi har brug for din hjælp. Til at vi kan få lov at blive ved med det arbejde, vi gør konstant med at øve os i at blive mere feminine, mere harmoniske, mere velafbalanceret. Og det er derfor, at din hustru formentlig har været med til, som med tusindvis af andre, 100.000vis af andre kvinder, der har valgt at blive skilt fra I kæreste dejlige mandfolk. I følger ikke med, I åbner ikke op, I støtter ikke op. I beskytter ikke jeres kvinde uanset, medmindre hun gør, som I kræver og er, som hun forventer. Det virker ikke den måde, du er gået til livet til dig selv og dine børn og din hustru og verden og livet på. Der skal noget nyt
til for fanden. Verden bliver mere og mere og mere opdelt, så vi er nødt til at holde op med at opdele, at jamen, jeg er mand, så skal jeg være maskulin. Jeg er kvinde, så skal jeg være kvinde. Nej, vi skal ej. Skal vi så være androgyne, tror jeg, det hedder? Nej. Vi skal bare have fundet balancen mellem feminin og maskulin. Så vi kan være ude i verden, uden at lave den her skide opdeling hele tiden. Der er os, der er dem, der er de farvede, der er de gule, der er de hvide, der er de røde, der er de blå, der er de tykke, der er de tynde. Verden har ikke brug for mere opdeling. Verden har brug for inkludering og plads. Og hvor er de mænd, der går tilbage til at integrere deres instinkter, som er at værne om at beskytte og passe på og ære det feminine for Guds skyld? Hvor er de mænd henne? Jeg ved, I er der, og jeg ved, I holder jer tilbage, fordi I selvfølgelig er blevet bange for, vi kvinder, der er edderbame, er blevet nogle bulbasser og nogle kampvogne. Men kære mand, du må også forstå, hvor svært vi kvinder har det i en maskulin verden. Så kvinder, der klæder sig feminint ude i erhvervslivet, de skal også, så det er også forkert. Så er der kvinder ude i erhvervslivet, der vælger ikke at få børn, så er det også forkert. Så er der kvinder, der arbejder 8-22 og går hjem og er mor kun i weekenden, så er det også forkert. Fordi det maskuline, hvad er det, det gør? Det putter alt og alle i kasser, i stedet for at arbejde med sin egen rummelighed. Og du kan tro, jeg selv har været der. Fordi jeg havde posttraumatisk stress. Jeg havde posttraumatisk stress, fordi min hjerne var i udu. Jeg hverken kunne eller ville ændre mig. Så jeg har måttet bruge drastiske metoder for selv at komme hertil, hvor jeg er i dag. Så er det der forkert, og så er det der forkert, så er det der forkert, så er det der forkert. Men der er ikke længere nogen opskrift på i dag, hvordan en rigtig mand skal være, hvad fanden det så end er, eller hvordan en rigtig kvinde skal være, eller hvordan børn skal være, eller skal se ud. Der er ikke andet end udskillelse, altså skillen ud på nettet, mellem det feminine og det maskuline, det gamle og det nye, det åbne og det lukkede, mand, kvinde og unge mænd i dag, der seksuelt krænker kvinder og skriver de mest forfærdelige krænkende beskeder til dem. Vi står med en generation af teenagere, som fuldstændig er tabt på gulvet, fordi forældrene til de børn har tabt dem selv. Milliarder af forældre verden over har ingen kontakt til dem selv. De er fuldstændig søvngængere. Når dit barn ikke er i harmoni og balance, så har de jo kigget på sine forældre og sagt, jamen, jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal mestre balancen, for jeg har ikke nogen forældre til at vise mig, hvordan. Jeg ved ikke, hvor mange kvinder, der har både gjort deres mænd forkert. Ja, min mænd gør sådan og sådan. Og I kan tro, I kære mand, for at jeg har forsvaret jer i 15 år, for jeg forstår godt hver sin side som vægt. Det er lidt den kunst, jeg kan. Men også møder, ja, men mit barn, det bliver mobbet. Ja, fordi du overnøser og er for meget mor for dit barn. Dit barn får ikke lov til selv at stille dig ud og begå nogle fejl. Fædre, der forskelsbehandler deres fine børn, så det sensitive barn absolut ingen opmærksomhed får. Jeg har en jeg kender, hvis mand, han er narcissist. Han har skabt en teenage dreng med det dårligste selvværd, som ikke laver andet end at gå ud i verden og lave fejl på fejl på fejl, og overhovedet ikke passer ind i det ganske almindelige system, fordi han er så sensitiv, og er blevet så forkert og så krænket, og ignoreret og afstraffet af sin overmaskuline far. Åh nej, jeg skal nyse. Nå, jeg snakker, og røven den går. Jeg hedder Julie Johansen, og jeg er fra hjertekriger.dk, som også hedder Warriors Heart. Jeg har valgt at gå den her vej med kærlighedsalkymisten, fordi det maskuline har brug for hjælp, hvad enten det er dig som mand eller dig som feminin kvinde. Mere end nogensinde har vi alle sammen brug for, at vi kravler ned i hjertet og gør vores bedste for at favne os selv. At når vi er en spade, hvilket er uundgåeligt, så siger vi, shit, undskyld, og det vidste jeg ikke, den skal jeg lige få arbejdet på. Jeg var på date den anden dag med en mand, som siger, jeg har været single i 7,5 år. Jeg kommer kun til første date. Jeg kommer ikke videre. Men jeg lover dig. Han var så hård, så maskulin, så bisk og brysk i sin måde at tale på. Og jeg tænkte, er du gal, mand? Med ham skal jeg tage paraderne op og passe på mig selv. Han har slet ikke noget for mig. Så vil de
dårlige spirituelle mennesker, der sidder og leger, at de er spirituelle, som slet ikke er det. Det vil sige, at du skal lige gå med mænd, der afspejler dig. Stik jeres fede ego op i røven på jer selv. For jeg er nysgerrig. Jeg er åben. Jeg ønsker ikke at lære et menneske at kende, der er en tro kopi af mig selv. Jeg vil gerne udvikle mig, jeg vil gerne forstå. Jeg lærer nyt hver evig eneste dag. Gud skal takke lov. Hold nu kæft. Og jeg arbejder på mig selv. Jeg tør godt tage min egen medicin. Jeg tør godt her stå og græde på YouTube og fortælle dig, at jeg er hunderæd for at blive endnu mere feminin. For hvem skal passe på mig i en verden, hvor jeg ved, at der ikke er nogen mænd, der kan passe på mig og beskytte mig og se mig, når de ikke engang kan hverken forstå, beskytte eller anerkende eller ære dem selv i deres egen fine sårbarhed. Tak fordi du så med i dag. Og så glæder jeg mig til, at du lægger en kommentar fra dit hjerte omkring om dine observationer er. Og hvis du deler noget fra egoet, så skubber jeg dig væk. Verden har ikke brug for flere og større egoer, der fører sig frem og tror, de ved det hele og kan det hele og har styr på det hele, for det er der absolut ikke nogen af dem, der har. Eller det er vi absolut ikke nogen, der har. Tak fordi du så med her i dag. Namaste.